Solsorten af Johannes V. Jensen. Novemberregnen græder sin vrede gråd. Snart ligger marken lig, den første sne. I tidlig skumring drukner dagen, højt tuder mulmet i lukte døre. Bitter berinder bølgen den golde kyst. Urolig træet rokker ned i sin rod. Men når de triste storme hviler, sniger en frost sig til nattens hjerte. Solsort, svundne sommers genganger du, stumheden selv, mulden bestandig nær. I årets faldende løv du spøger, flygtende sky, som din egen skygge. Med sorgens kåbe klædt i de dødes lund, fjæler du dig blandt grave, kirkegårdsfugl, stækket, uden farve, målløs, og dertil ene for alting afklædt. Og du er forårets sanger, det første bryst, der vælger over af tone, når kvælden er lys, og smelter sødt fra høje steder din strofes guld ind i solnedgangen. Ej, ømmer og vellyd kender den unge vor, end når du, elsker, gyder dit aftenkvad ud over nysudsprungne haver, skabelsesunderets simple fortolker. Men når mørketid ruer, forvarer du i lukket bryst sommerens toneskat. Hvor skøn og ædel er din tavshed, gravfredens fylgje, såvel som håbets.